stykker til julelyset. Du ved, hvad der sidder med skat. Først skal han gennemgå alle juletræerne for rødt julestøv, og derefter... Jeg ved det godt, mor. Arbejdslyserne ude i juleværkstedet skal også først lige forvandle det til et kalenderlys. Jeg ved det. Den har blevet snart brændt. Skal vi spille peber ned? Så vil jeg starte. Stjerne, kig væk. Mor, vil du også være med? Nej, min piger, spil I bare. Jeg skal nå at lave julegløgg til faren kommer hjem og... Risengrød! Ja, det er godt, mine piger. Har du kalenderlyser med hjem? Ja, selvfølgelig har jeg det. Har drillenissen lavet det? Nej, selvfølgelig har han da ikke det. Se, Kaninus, du skal ikke det pænt. Det kan jeg ikke spise. Ikke spise det. Det er dig. Og der er mig. Og der. Hvor er Kanino? Kanino er der. Og hvor er min Kanino? Den er der. Så min Kanino er der. Tak, far. Det er så flot. Så er der ved at være mad. Yay! Så er der risengrød. Yay! Min livret. Og Det var min godt. mor laver det. Det er godt at høre, mine piger. Ikke andet, kun hvis mor laver det. Ja. Nu håber jeg ikke, at spise det alt for mætte i pebernødder. Måske. Jeg kan altid spise mos. Okay. Og så skal der være lidt julesne ovenpå. Det smager Og godt. så siger vi skål til Vitte. Og skål! Hør her. Husk, julelyset aldrig må knække. Spil ikke jul.